I'm alive. Hvad så, Arthur? He said, go fuck yourself with your little ball in your mouth. Hvor meget bræk tog du dig i den pug her? Estimeret 10 liter. 10, 10, 15. Jeg tror godt, jeg kunne brække mig i 40 minutter længere end Arthur. Jeg er sikker på, at jeg kan også gøre det i min allerede busfarver. Og jeg kan ikke trække til, jeg kan sprøjte skide samtidig med. Ikke med en lille stjernetyp i røven, du. Ja, det gør jeg. Når man er multikulør, når man faktisk skrider sin regnbue, ikke? Så er der guld for enden. Ikke guld, men gult. Ja, med tæn, der kommer ud som en prop.